en utryghed i forhold til en verden, der bevæger sig hurtigt fremad, som er i rivende udvikling. Ny teknologi, som man ikke nødvendigvis selv kan overskue altid. Ændringer i befolkningssammensætninger. Kæmpe migrationsstrøm, den største flygtningestrøm siden 2. verdenskrig. Risikoen for terror. Og en økonomisk utryghed. Det, der er vores opgave, det er jo at erkende, at det er det her, der er på spil. Og ikke bare sige, hvis vi forklarer EU lidt bedre, så skal de nok komme til at støtte det. De stemmer jo, altså, europæerne stemmer jo nej, når europæerne får muligheden lige nu. Det bliver vi nødt til at tage alvorligt. Og så bliver vi jo nødt til at finde løsninger, der gør, at utrygheden kan blive mindre.